Ja, Ulrik, du har så trukket den gule chili. Ja, og det er jo lidt mærkeligt, den nye eksamensform med, at man både skal forklare en chili, og hvor stærk den er, og hvad for nogle aromaer den har. Og så samtidig lave en erstatningsretlig opgave. Men jeg vil prøve. Ja, og den her, det er jo en god mamba. Oprindelse fra Peru. Den er god. Ja, og jeg har så trukket sag 47B. Og jeg vil først forklare lidt om chilien lidt. Og så bagefter vil jeg gennemgå de 5 erstatningsretlige betingelser. Efter selvfølgelig også, at I har forklaret lidt om sagen. Og så til sidst, så vil jeg afslutte simpelthen med at konkludere, hvor stærk chilien er, og i hvilket omfang personen er erstatningsberettiget. Der er jo tale om den her gartner. Der er tale om den her gule chili. Og jeg vil sige, at på den der skala, der vil den nok være en 7. Den er rimelig intens. Den har en godt brand, simpelthen den brænder rigtig godt. Og jeg tror, Chili Gustav har brugt den på et tidspunkt til at lave en milkshake eller sådan noget. Og det så sgu lækkert ud egentlig. Men det er ikke sådan en, man putter i en chili con carne, for den er lidt for lys i smag. Men den er intens. Og sagen her, det er jo så omkring en gartner, simpelthen. Der smadrer et ur, fordi han tager det ned, mens hans husherre er på rejse i 5 dage. Og det her ur, det går så i stykker. Gartneren, han er en smule påvirket af alkohol, og jeg skal så gennemgå de 5 erstatningsretlige betingelser. Først og fremmest skal jeg vurdere, om der skal lidt tab. Så bagefter skal jeg kigge på ansvarsgrundlaget. Til sidst så vil jeg kigge på kausalitet og adekvans. Og til allersidst, så vil jeg lige se, om der er nogle ansvarsfrihedsgrunde i den pågældende sag, der kan fritage den her gartner simpelthen fra ansvar. Først og fremmest så må man jo konkludere, at der er sket et tab. Det er helt sikkert, fordi der er jo et ur, der er gået i stykker, der er en hund, der har fået en fænge, og der er et tæppe, der simpelthen er spildt blod på. Så det kriterie er opfyldt. Det er helt sikkert. En anden ting er så, hvorvidt gartneren opfylder det pågældende ansvarsgrundlag. Og det pågældende ansvarsgrundlag i det her tilfælde, det er culpa, for der gælder ikke noget objektivt ansvar inden for det her område. Og culpa, jamen det kræver jo, at gartneren har opført sig enten forsætligt eller uagtsomt. Man kan så sige, at han har ikke opført sig forsætligt. Det er helt klart, for han smider det ikke på gulvet. Men det skal diskuteres, hvorvidt han har opført sig uagtsomt. Det bliver oplyst, at han er beruset, og han også er en ældre herre. Og alligevel så giver han sig i kast med at tage et 8.000 kroners ur ned fra en hylde, for at indstille det. Og jeg vil sige, at det er uagtsomt at være påvirket af alkohol. Et par snapselød, det er rimelig, det er nogle promiller, han har i blodet, så han kan ikke køre bil. Så skal han heller ikke lege med et antikt ur, vil jeg sige. Det begynder at blive uagtsomt der. Så jeg vil mene, at han opfylder det pågældende ansvarsgrundlag. Han har opført sig højst. Kausalitet, det vil jeg så mene, det er der for alle skaderne, imellem alle skaderne, og den måde, han opfører sig på, fordi han tager uret ned, det falder på jorden, og som kausalitet, jamen, så går uret i stykker, det falder på jorden, det går i stykker. Hunden, den træder på en glasskår for uret, det er også kausalt, der er årsagsforbindelse simpelthen, og tæppet, det bliver rødt, på grund af, at hunden træder på glasskårene og bløder på tæppet. Så det er ganske kausalt alt sammen. Adekvat, der kan man sige, at det, han taber uret på jorden, det er adekvat med, at uret går i stykker, det ryger på jorden. Men det er ikke så adekvat, det er ikke særlig beregneligt, at hunden kommer løbende ud fra køkkenet og træder på glasskåren, og så bagefter bløder på gulvtæppet. Det vil jeg mene. Og til sidst, så vil jeg ikke... Så derfor vil jeg mene, at der er ikke... Han er ikke erstatningsansvarlig over for hunden og tæppet. Men altså, ansvarsfrihedsgrunden, det har han heller ikke, så jeg mener, at den her gartner, han skal betale for uret, det går i stykker.